I tossede nu. Nå, Pia. Jeg har listet det frem til en lille aktivitet. Det her, det var de fine æggebær, jeg lavede. Kan I huske det? Og så har jeg, når I spiser spejlæg om morgenen, har jeg ødelagt ægget sådan her, og lige puttet lidt vand ned i. Og så skal vi have tegnet et lille ansigt. Øjne, næse og mund på. I har to hver. Og når vi har gjort det, så skal I lige putte nogle små karsefrø op i håret. Og så skal den have lidt vand. Tror I, det er noget, I kan klare? Nej. Jamen, skal begge to gøre det? Ikke jeg. Men skal det der karsefrø være hård? Det skal nemlig være hård, når det begynder at vokse. Er det ikke sjovt? Ja. Men så bliver det til en dreng. Ja. Hvis det bliver rigtig langt, så kan det blive til en pige. Man kan også godt have kort hår som pige. Birgitte har da kort hår, ikke? Og Naja. Og Naja og Mette har kort hår. Og Nytte. Og ikke Nytte. Men ikke Nytte. Nynne. Ja. Men de er så fine, og det er egentlig meget enkelt. Jeg har jo bare lige knækket toppen af her, det jeg har lavet. Og lille smule lue. Nu skal vi lige huske, hvem har lavet den her. Den har Zoe lavet. Og hvem har lavet den her? Min. Nå, mig. Jeg havde lavet. Du havde lavet de her to. Kan du tage dem så? Nå. Prøv at se. Der, hvor der er lyserødt, det skal være om i ryggen. Så I skal tegne på den modsatte side af det lyserøde, ikke? Så kan du begynde at tegne et lille ansigt på den ene? Du må godt holde, du må godt løfte den op, hvis der er, og så pas på, at du ikke trykker på den, for så gør det i stykker. Ja, den lugter den spritus. Pyt med det. Det er fordi, den er sort. Ja. Øjne og næse og mund. Ja, flot. Ej, hvor godt. Jeps, lige præcis. Nej, hun er ved at lave øjne, tror jeg. Og en mund. Ja. Og en næse. Ej, hvor er den fin, Zoe. Laver du så kinder der, eller hvad? Nej. Ej, hvor godt. Den er sød. Så sæt du den dernede i. Så kan du lige give Hayley tusen, så kan hun tegne på en af sine. Jeg vil tegne den her. Okay, du må godt tage ægget op, hvis det er nemmere. Okay. Nej, jeg skal lige. Du må godt putte lidt om på. Kun en lille smule, ikke også? Så vand du lige lidt, Zoe. Ej, hvor bliver de fine. Vand lidt, vand lidt. Sej, så sæt den op i æggebæren. Nå, så putter vi lidt karsefrø op i. Hvor er vi? Hvor er vi? Mami. Lige præcis. Og så skal der bare en lille... Prøv at se, jeg holder den lige sådan her. En lille smule vand i. Kan du det? Lidt mere. Mor, det er det ruller alt hernede. Det skal da også ligge dernede. Værsgo, Hayley. Du må godt putte lidt mere noget ovenpå karsefrø. Godt lille smule. Mere nu. Hvad? Det er nok. Må se. Ja, det tror jeg. Så skal man lige masse det. Nej, det skal nemlig ikke masse så meget. Det skal nemlig være sådan, så det kan vokse dernede. Det er så godt, det der. Ej, de bliver fine, hva'? Der er masser af vand i din skatte. Men jeg... det er faktisk lige med. Jeg ser sådan her. Og der kommer de der. Du må ikke smile her i. Og den her er også mig. Og nu smiler jeg endnu mere. Nej, der smiler rigtig meget. Og så skal vi lige se den ordentlige søde næse.